Okay. Stefan Bachmann, der er utilfreds i mine med, at I har vundet dagens indendørsturnering. Hvorfor er folk utilfreds? Altså, folk er utilfreds, fordi at, det er meget tæt løb, og vi ender 9, 9 og 10. Og jamen, man kan sige, at Esker, dem, de ryger ud på en, på simpelthen en måldifference. Og så går vi videre og vinder det hele. Vi har ikke været særlig gode, men vi er effektive. Hvad er det alligevel, der gør, at I vinder turneringen? Altså, vi vinder den første kamp, og så har vi iset med. I anden kamp, der går det ikke så godt. Tredje kamp, heller ikke så godt. Hvis han kommer ind og kommer med dårlig spilforståelse og dårlig teknik. Jeg var god med det. Men vi retter op på det og spiller godt som hold. Jamen, stort tillykke med sejren, og du har fået æren for det vindende hold og kåre Stævnes bedste spiller, som skal sørge for, at der er øl næste gang også. Hvem er blevet? Jamen, altså, jeg synes jo, mange spillere gør det godt. Nelle laver ikke ekstremt mange mål. Putter den ind, men det er klart, at jeg synes sådan en som Sepp. Sebastian Eskelsen. Ja, han gør det godt. Og han, selvom han godt nok ender på en fjerdeplads, så fortjener han også at vinde turneringsspiller, selvom han ikke skal ret mange mål. Men han kom med en god gejst, så han skal give næste. Og der skal også være plads til de spillere med god gejst. Og tillykke med sejren, og glæder mig til næste torsdag.